Ja. Ja, Arne, så har jeg det med på byvandring igen for at vise, hvordan de misbruger vores penge. Vi har haft 2 projekter, nu er de ved at lave nogle intimistisk blomsterkasser. Førhen var det metalkasser, og det er noget, der koster 4,7 millioner. Det første projekt kostede 3,7 millioner. Er det ikke misbrug af borgernes penge? Det er i den grad misbrug af borgernes penge. Og det er også derfor, at hvis vi får vælgernes tilladelse til at komme ind i byrådet med stemmer nok, så er der noget af det, vi tager allermest fat på, lige snart vi kommer i gang. Så det her, det duer simpelthen bare ikke. Vi skal have flere mennesker ind i centrum af byen til at lægge deres handel herinde. Og det her, det er en forhindring til det. Og det kan vi regne med, hvis vi siger det krydset ved Danmarksdemokraterne. Vi vil gøre alt, hvad der er i vores magt for at få det her gennemført. Det må du love mig, fordi så får vi mange stemmer. Det gør vi. 100%. Arne. Tak. Sæt dit kryds for mig, Arne.